Anders og Anders podcast i USA præsenteres i samarbejde med Discovery Travel. Eksklusive og lækre ferier. DiscoveryTravel.dk. Vi skal sige noget, for der er lyd på den optagelse. Andreas Mogensen, mine damer og herrer. Og NASA. Og ESA. Og Anders og Anders podcast i USA, hvor vi i vores fjerde afsnit fra Amerika har været på din daglige arbejdsplads, NASA. Andreas. Og tak fordi vi må komme og besøge dig. Det var så lidt. Vi er på vej ind i det, der hedder Mission Control Center Houston. Så det er her, hvor vi har både vores flight control room, som vi styrer rumstationen for, og så er det også her, hvor det gamle Apollo kontrolcenter ligger. Så det er det, vi skal ind og se nu. Hvornår bliver vi registreret som gæster? Det er jo blevet. Med jeres badges, ikke? Vi havde håbet, at vi var sådan noget med, at så var vi gæst nummer 1 million, og så fik man så kommet sådan konfetti, og så fik man en tur i rummet. Det er vi ikke været, så, fordi så havde vi hørt det. Det ville være mega sejt at komme på morgenen, ville det ikke? Helt sikkert. Altså, selvfølgelig er det sejt at være ombord på rumstationen, men at ligesom at åbne døren og stige ud af et rumskib, der står på månen. Ja, ja. Det er vel også det, der har det ikke været det, du har tænkt, at jeg skal være astronaut, jeg vil på månen. Det var der, hvor drømmen startede. Ja, præcis. Bare. Kontrolrummet, hvor de sad, og det er okay, det her simpelthen. Det er simpelthen lige herinde. Og det noget af det fedeste ved at stå her lige nu, det er, at vi kan se, at der er en stor glasvæg forinde, og der står så nogle turister ude, som ikke må komme herind. Så vi ikke må komme herind. Men vi er kommet ind, fordi vi kender Andreas, og ikke mindst også Anna. Og fordi vi er international media. Ja. Og det var her, de sad. Ja, man kunne genkende den flotte, grønne 1960'er farve. Det er jo en farve, der er designet til at gøre folk rolige på hospitaler og lidt bekymrede på politistationer. Det er det samme. Det er fuldstændig, når man har siddet der og ventet på at blive afhørt. Ikke? Ja, ikke at jeg har. Nej, men naturligvis ikke. Og så på hospitalet, Hvidovre Hospital har den stadig, tror jeg. Forhåbentlig. Flight surgeon. Betyder det simpelthen fly? Ja, det er så lægen, ikke? Som overvåger astronauterne. Ja. Så den vigtigste person, det er selvfølgelig the flight director, som sidder her lige midt i lokalet. Og han råber ud, er alt i orden? Ja, det er ham, der styrer det hele. Spacecraft communicator. Det er så der, hvor astronauterne typisk sidder. Og det er der, det er den eneste person, som taler over radioen til astronauterne i rummet. Så det er også der, hvor jeg sidder i det moderne kontrolcenter. Og det er derfor, der er en telefon her med en drejeskive, så man kan ringe til rumskibet. Vi har heldigvis ikke længere en drejeskive, men ja. Men det er det. Altså, der står en rød telefon her, der er ikke nogen ledning i. Må jeg tage røret af? Det tror jeg godt, du må. Er klar? Altså, det er jo så DOD Rapic, så det er ham, som har direkte forbindelse til... Præsidenten. Jeg ved ikke, om det er præsidenten, men... Nej. Jeg prøver. Anders, tænk over, hvad du skal sige. Jeg tror, jeg ved, hvad jeg skal sige. Og hvad vil du sige? Skal du ikke lige rehøres? Jeg vil faktisk høre Berlin. Okay. Det var det første, jeg ville sige. Jamen, det er godt. Er jeg glemt med på det? Men sig det på engelsk. Hello. Is there a Frankfurt on the line? Der er nogen, der svarer, og det er lidt mærkeligt, når man tænker på, at der ikke er nogen ledning. Altså, når man kigger op på den her væg nu, hvor der så er emblemerne, hvad kan man sige, for hver mission, der er blevet styret herinde fra, der er ikke et eneste af dem, der ikke er grimt. Altså, og som ikke er sejt. De er absurd. Er det ikke rigtigt? Se de der logoer. Ja. De er sgu da røgfede. Ja, ja. Der, hvor du står, ikke? Der er nogle kedelige skjolder. Der er rigtigt. Der er meget skjoldet på gulvet. Er det amerikansk ingeniør, der har svedt meget, eller er det nogen, der har spildt kaffe? Det ved jeg ikke. Eller også er du... Det kan være en, der styrer uneret. Lige pludselig har han bare fået styrt tømser. Det her, det er simpelthen ingeniørsved. Altså, det er her, der flight director har stået, ikke? Når der har været rigtig højspil. Det er altså rimelig bedre, det her. Der er en knap her, der hedder buzzer. Ja, det er, hvis man godt lige vil have halv time. Han havde sin egen knap her. Kunne man lige trykke på ham, så er han der. Eller også var det simpelthen, når de lå... For at vække dem, hvis de sov deroppe. Præcis, når de lå og sov. Når I skal fandme ikke ligge og sove, vi andre er på arbejde. Så knalder man lige knappen ned, ikke? Det var vel her, vedkommende sad, da de ofre Apollo 13 siger, Houston, we have a problem. Helt sikkert. Og dengang røg de også herinde så sindssygt. Jeg har lukket faktisk lidt af røg, ja. Jamen, de røg det også. Derfor der er måske lidt gul herinde. Det kan jeg da i hvert fald huske i filmen. Ja, der er spærre. Der blev bare røget tobak alle steder. Jeg skal hjem og se Apollo 13. Det skal jeg også. Jeg skal tror jeg se det 2 gange. Jeg prøver det. Hold kæft, mand. Nu er vi ned under. Skal vi gå ned under? Se, der sidder de jo. Og dengang havde man slips på arbejde. Ej, det har vi stadigvæk i dag. Hvis vi skal arbejde i kontrolcenteret ned under, så har de alle sammen slips. Er det rigtigt? Ja. Og er der designated NASA slips? Nej. Men skjorter slips, det skal vi. Nå, det kan jeg sgu godt lide, at man stadig holder på det. Det er jo rimelig sejt, det der, ikke? Can I just go to the restroom for quick? Det er fordi, jeg vil prøve at være for et lokum, han har været på. Jeg skal også ud og tisse. Is it here? Nå, det er det. No. Og det er technician room.
Okay. Hvor tisser de? Det her, han står og tisser, hvor Neil Armstrong sandsynligvis har stået og tisset. Jeg tisser nu. Men jeg tror, at han er typen, som går ind i, i sneen her, og selvom han bare skal tisse. Armstrong var en meget generet mand. Jeg er fuldstændig overbevist, at man har stået herinde og gjort det. Du tisser som en hest, til gengæld. Nå, jamen, jeg har jo været helt på månen og tilbage igen. Det er selvfølgelig rigtigt. We have maybe used the same toilet as Armstrong, we don't know. Ja. Hvor går vi nu hen? Nu er vi på anden sal. Ja, nu går vi så ind i, i det moderne Mission Control Center, eller Flight Control Room. Så foran, det er den internationale, eller amerikanske med den europæiske og japanske. Og så bagende, det er den russiske. Det så kan man, næsten, man kan godt lige se det, ikke? Altså, det er den, der er øverst her på billedet, ikke? Ja, præcis. Ja. Med krydset, om jeg så må sige. Det er russerne. Det er okay. Sådan, som den ser ud i dag. Og der er ikke planer om at gøre den yderligere større? Russerne taler om muligvis at sende et modul op senere i år, men det har de gjort i et par år russerne nu. Russerne taler altid om at sende modul op. Ja. Oh yes, we are sending a module. Yes, module. Ja, og så kommer der måske nogle, nogle private moduler også på et tidspunkt. Og så, går vi op ad nogle trapper. Med orange markering i lys. Altså og nu stod vi jo forholdsvis næsvise før, kan man sige, over for de mennesker, som stod bag ruden, da vi var inde i Mission Control Center. Anders, vi står og kigger. Men nu står vi og kigger ind i det internationale. Mission Control. Der er Capcom, der er Flight Director. Det er ham, der er chef for det, ham, der sidder nede. Lysblå skjort. Og der er live feed op fra rumstationen. Ej, se en mand, der bladrer i noget. Prøv at kigge dernede. Hvad er det legendarisk? Det er Thomas, min franske kollega. Åh, nej, din konkurrent, Andreas. Og der skal du have en helt anden indstilling til det her. Præcis. Altså, det, er det her er jo ikke venner og hygge. Du var jorden. Ja. Så det der, det er ikke din kollega, det er konkurrenter. Det er din fjende, Andreas. Men en ting, som overrasker mig her, når jeg kigger ud, det er, at Pluto har sin egen disk. Hvis du kigger helt ud til højre. Det er faktisk rigtigt. Pluto-disken. Er det fordi, at vi faktisk lige nu har fundet ud af, at I har en mission på Pluto, som I aldrig har fortalt om, og det afslører vi nu? Det er sådan en sidegeschef, for han sidder lidt for sig selv, ikke? Der er for få amerikanske flag. Der er kun et. Trump havde 10 flag bag sig, da han holdt presmøde, ikke? Der er flere kvinder i det her Flight Mission Control Center. Jo, men nu skal vi ikke være sexistiske. Men nej, det er jo ikke kvinder, der er ansat på deres, fordi de ser godt ud. Og det er ikke, fordi de ikke ser godt ud, men det her er jo kvinder, der er ansat, fordi de kan noget. Ja. Der er ligesom, næsten lige så mange kvindelige astronauter i dag, som der er mænd. Ja. Hun sidder altså bare og besvarer privat mails, kan jeg sige. Ja, og så sidder der en ret lækker kvinde derovre ved Oso, som der er nogle mænd, der sådan helt tilfældigt overtager med. Ja, det er meget derovre. Ja. Nu går de til frokost. Nu rejser de så Flight Director op og stå. Er der vagtskifte nu? Der er blevet lidt mere af den astronaut, siden han var i rummet, ikke? Er der vagtskifte nu? Nej, men nu er det sikkert, fordi vi har en lang periode uden forbindelse til rumstationen. Så der ved vi, at de ikke ringer til os i de næste 10-15 minutter. Ah, og så kan vi forlade posterne. Så går de ud og ryger. Ja. De har alle sammen samme tøj på, som man har i Scientology. Det er altså meget sjovt. Det er ikke engang løgn. De der lidt højtalede gabardinbukser. Ja. Undtagen, det er faktisk ikke engang løgn. Det er skovertaget. Undtagen ham, der sidder nede ved Spartan. Han er en af dem til julefrokosten, der ryger rundt i den terneskørte. Han er en flot fyr. Prøv lige at se her, der er jo et... Hvor dronningen kan sidde, eller? Det er dronningens rum. Ja, det er ikke engang løgn. Der kan hun lige... Jeg vil da gerne sidde og se det. Det, der sker nu, kære lytter, det er, at vi står jo bag ruden her og kigger ind. Det er så kommer der, der fem mennesker ind. Tydeligvis turister. Som jeg tror, de er ansatte, men som ikke arbejder her, men som Andreas, har en anden at gøre med det. Hvis de er ansatte, så min røv, man flyver, de er så meget på ferie. Andreas, stop med at lyve. Nå, lad os gå et andet sted hen. Anders og Anders podcast i USA blev præsenteret af Discovery Travel. Eksklusive og lækre ferier. DiscoveryTravel.dk